kan vi ikke bare lige vende hele setupet? Jo, det synes jeg. For så er der lidt mere gang. Ja, for det er sådan, den der vægkanten er lidt kedelig. Nu er det godt nok lige lovligt. Okay, stream. Så er det nu. Så er det ulovligt drukstream. Nu, nu tager vi den ud på floor. Og så skal vi... Men så chatter I med derude, eller hvad? Okay, guys. Nu er der sag for sjov. Nu bliver det Black Friday. Og hvis der kommer noget inden for de næste 10 sekunder, så tager Jesper en ølbong. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Så er det nu. Så er det der, det er skuddet til Christoffer. Let's go, Christoffer. Der er 100 bits på, ikke? Okay, så kommer han. Han kommer igen. Han ved godt, han skylder. Det er 5 minutter, vi er nået på. Det er 5 minutter, vi er nået på. Så kan lige få lov til at skubbe med imens. Jesper, han er fandme funny. Nu tager jeg den 5 sider. Jeg har virkelig ræs som mus. Det tager for lang tid. Tager du den selv, Q? Ja, det tager for lang tid. Det er 5 for længe tid. Jeg ved ikke, om jeg kan huske, hvad man gør. Skal jeg have hjælp? Hvad er det for en trøje, du har på? Det er en Among Us Pikachu Edition, som vi har lanceret inde på 80 grader. Så den kan man købe sammen med sin Jackstyle ting, Antisem. Ja, vi trækker en vinder nu af en uge hoodie i medium. Og Jesper, han tager ølbongen, og så siger han et navn, eller et nummer. Jesper, han er fandme klar på at tilbage til Rustik i Esbjerg. Rustik i Esbjerg. Ja, men der er sgu meget bruse. Skal man bare lade det være, eller hvad? Når den kommer hertil, så går du bare... Kan man bare så skal ned, man have med? Åh, oh, ja. Kæft, det er en rundt til sinde, det her. Nå, hvor dig, Lærke. Pok. Er vi klar i chatten, eller hvad? Kan vi lige få en... Når det er, så har du skrevet nummer på. Ja. Så siger du nummer. Når jeg slutter, så bøves af navn. Ja. Okay. Af nummer. En nummer. 1-5, ikke? Ja. Ja. Hvad er det, vi laver? Lad os sige, hvad tal? 4. Og det var Lærke. Jo. Hvad var det, hun vandt? En medium ufoodie. Excel. Lød bold? Det er de næste 10 år, der jeg skyder bolden. Jo, sex! Vi ses! Mænd, testosteron, træning, kvinder, bryster, jo! Det er de næste 5 år, der er bil. Valgfri fra hele hylden på den næste. Okay, skyder bolden? Man låner en bil. Man låner en bil her, bolden. Jeg skal bolde din, man kan slå sæderne ned. Jo, der er en, der købte merch! Jeg nåede ikke at se det, dude! Okay, chat, I har den, I har mig. Hvem købte merch? Så var der nu igen. Det er også Rasmus. Hvem var der købte merch, mand? Jeg så blev taget ind og skal fisse. Guys, vi giver Kasse Monster væk, nu siger vi fuck det, fordi vi er godt gave med, og vi skal af med det her. Hva? Så det næste, der kommer af giveawayen, efter vi giver Kasse Monster væk, du får et keyboard, du får en SteelSeries headset, du får en SteelSeries bungee, og så får du en SteelSeries mus. Det er 10 ordre. Og en stor Jackstar mus-mål. Det er 10 ordre. Så trækker vi lod mellem de 10 ordre. Mellem de 10 ordre? Ja, så er der en, der får det. Det er det, vi gør. 10 fucking ordre. Mellem de 10 ordre, guys. De næste 10 ordre, der bliver lagt. Der er 4, der kan nå med, guys. Hvis... Okay, 3 mere, der kan nå med. Hvis det er, vi ruller blandt 10 mennesker, og de kan risikere at få med deres ordre, der er rigtig mange, der køber sokker. Så med på sokker får du SteelSeries headset. Anders, var det yes! dig? Var det dig? Yes! Jo! Nej, var det mig? Var det mig? Nej, nej, Anders. Hvor skyldte jeg mig? Det er en træpakke. Nej, jeg har købt underbukser. Frederik med på underbukser. Og 3 underbukser. Let's go, Frederik. Er der flere muligheder for mig med? Ja, der er én mulighed tilbage. Oscar med en hoodie der. Nej! Nej! Nej, jeg er cancel! Jeg tror, jeg er cancel. Jeg stod seriøst, behandlet. Så har vi det 10. Hvis der kommer mit navn op nu, ikke, så bliver jeg svaret til. Mike. Han er så med i den næste raffle. Jamen, jeg har 3 par underbukser. Det er alligevel 350 kroner. Men fuck, man. Hvor lige se det her, jo. Det her, det er jo den sygeste giveaway for helvede. Det syrer alt det udstyr, jeg har derhjemme. Hvor mange har du af dem her? IQ. Nåede jeg det? Tak for underbukser. Nej, det var det. Var med den næste raffle. Nej! Og med en antisem hoodie. I'm so sad. No. Jeg vil også gerne have noget andet til underbukser. Ja, ikke? Ja, det er så dejligt. Og Andreas er også med på sokker. Er vi klar eller hvad? Blev... Karsten, mand! Det er noget med noget på, mand. Tillykke, dreng. Det er fandme vildt. Jeg vil fandme være glad, hvis jeg har jer. Lol, Karsten, hvor er det dig? Ja, det er meget godt. Karsten, er det dig? Der er no way. Vi skal lige ud og tjekke over en gang. Prøv lige at hente det. Hør lige hen, Karsten står der. Det er simpelthen ham. No way, det er Karsten. Okay, det er han fortjent. Karsten, prøv lige at hoppe ind på Discorden og lige sende dit gamer setup ind i Discord-rummet. Det er så også til at lukke op og skide i halvt. Karsten er der fandme også OG, ser man. Det kunne jeg næsten ikke. Vinderen hedder Karsten Marquardt og Bjerringbro. Fucking Karsten, mand. Hvem er han? Det er en af mine mods, han har været CS op ved mig i sådan 50 måneder og sådan noget. Ja, det er sygt. Så det er fedt nok. Det er fedt nok. Det er fandme fedt. Husk, jeg skal også stå musmod, det er rigtigt. Hvad var det, jeg skulle på Disc? Du skal lige sende dit setup, da vi skal lige se det en gang. Nu har du lige vundet et helt nyt setup. Det der headset der, det er altså også boss nok, tror jeg. Snart 50, nej, altså jeg er omkring 50, tror jeg det var. Fandme mande. Prøv lige at gå ind i mit setup-rum og så lige smide det. Ja.
Det er Carstens setup der, guys. Ej, det er fint. Det er jo nice headset, sådan at tastaturet ikke er brug at blive opgraderet. Kan ikke det? Hvad er det fedt? Og så to musemod og sådan der. Nu får han en helt Jackstyle musemod. Han får en ny Rival mus, han får en Bungie der til. Han får et Apex 3 keyboard, og så får han også et lækker wireless headset til. Det er sådan noget med noget på. Giver det for, at der ikke ud af det blå, føler lidt, jeg kunne klippe alt muligt. Det ved ikke, det var cool, der var sådan, altså, fyr aften. Vi har haft tre dage med, eller vi har faktisk haft en måned, tror jeg, med Black Friday forberedelse. Og nu er everything come together. Jax er den sidste, der streamer i dag ud af grøn forskellige. Og det har været en stor succes, så det fejrer vi. Det fejrer vi. Det har været godt. Go, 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 go. Ja, mande. Yo! Er du helt væk? Jeg tror, vi skal fjerne det der stativ der. Det der, det koster kun 100.000. Ja, jeg vil så sige... Men Jesper, han har lige flyttet de her to kæmpe kameraer. Hvis der er nogen af jer, der går på Højere Teknisk Gymnasium, ikke? Hvis I laver et projekt i teknologi, så skal det ikke have en fod, hvor det kun kan hælde til den ene vej, og som skal hænge tøj på dig. Yep. Og så det er åndssvagt lavet det der. Det er 5 millioner stort. Det er købt. Jeg vil lige få en thumbnail. Det er købt. Men det mener, at det er to sammen. Kan lige få en thumbnail? Vi skal lige. Jax, kom lige over, hvis vi laver en thumbnail. Smadrer for 100.000 editor lige der. Ja, han tænker bare, jeg får det. Hvor kamera? Han tænker konstant. Tag lige kamera. Jeg har lige fundet den her. Så kommer folk til at tro, det faktisk er opkamera. Eller sådan noget, eller den stil. Okay, det var mest akkert sådan der. Vi ses. Stream. YouTube-kanalen. YouTube. Så er det nu, man. Så er der så er det nu. Så er det butt chunk. Skal jeg tage den i røven, eller hvad? Ja, man. God titel. Ja, ja, ja. Oscar tager den i røven. Plus ny dame. Nicoline. Ny dame tager mig i røven. Ny dame tager Oscar i røven. Oscar har fået nyt kød i munden. Okay, så. Du vil ikke have fundet hælden op ordentligt. Jeg har bare tændt, der ikke er noget musik herinde. Hvorfor ikke musik herinde? Prøv, jeg tager kun ølbongs til Aqua. Chatten. Kill mig ned i chatten. Kan I kill mig ned i chatten? Chat. Er jeg muted? Jeg er ikke muted. Kill ham ned i chatten. De killer mig ned i chatten. Kill mig ned i chatten. Kill mig lige ned i chatten. I gider ikke kill mig i chatten. Nope. Nej. Er det mod? Jax, de gider ikke kill mig i chatten. De killer mig ikke i chatten lige nu. Vi killer dig i chatten. Klør næsen. Guys, prøv lige kæl for hans næse. Kæl for hans næse. Kom. Kæl for hans næse. Kæl mig næsen. Eller hvad man siger. Ej, mener du det? Så sender de sådan noget. For helvede, Lukas. Lukas, han sidder og ser med. Nej, han så med. Han så det væltede jo. Yikes. Fuck. Og han har bare sagt, bare lige pas på mit kontor. Ja. Undskyld, Lukas. Det var JK, det så du godt. Det var JK, det er ham, du skal snakke med. Lad os lige klippe. Min PlayStation, den ryster mest. Det er ham, du skal snakke med. Hvad kostede udstyret? Vi skal bruge en titel, ja. Hvor meget kostede det? Var et cirka bud. En halv million. De kilder mig under næsen lige nu. Shit. Ja, du klarer den. Jeg holder den. Butt chuck. Let's get ready to rumble! Fuck, man. Jeg har lige streamet 9 timer. Chatten. Det var sådan, jeg sad på min stream. Chatten, kill mig ned i chatten. Det var eneste, jeg sagde. Jeg ved ikke, men... Okay. Det her, det er sådan en her, hvor du... Når på nibbles, og så er det bare... Ja, så er det i gang. Det ser ikke sejt ud. Ja, ved du hvad, sæt det på. Ej, hvad fanden? Hvad fanden skulle du til det her, mand? Skal vi lige tage lave en fork? Jeg er bange for at længe lort. For vi har godt nok, kender du det lige her, ikke også? Så det er no-brainer content. Og det er ikke porno. OnlyFans for hold. Altså mig og Rebecca... OnlyFans, det er jo et kort, alle influencer har, som de lige kan trække op i lommen, når de er ved at dø. Ja, jamen det er jo sådan noget, man alle kan gøre, hvis de lige er ved at dø. Så kan godt lige. Det er OnlyFans, det kan lige tage lige de sidste. Kom nu med den musik, Jørgen. Jeg er bange for at... Jeg er bange for røret. Jeg er simpelthen bange for at røre ved hende. Jeg nu stikker du den. Nu ringer jeg til Lukas. Ind i hullet. Ind i hullet med den. Okay, nu ringer jeg lige til Lukas, ham der ejer studiet. Det er Lux koncernen. Han er din digital designer. Vi prøver lige at ringe til ham og høre, hvad han har at sige, om han kan finde ud af at sætte musikken på. Ja.
Gang. Gang, bro. Hvad så? Hvad det hedder, er vi ked af, at vi lige kom til at vælte den der, men den ramte ikke noget? Nej, det var slet ikke, det har ikke noget med det at gøre. Det var bare, kameraerne, de lå på den der plade. Ja. Jeg kunne bare se, at I vimsede frem og tilbage, så tænker jeg, jeg ringer sgu lige til Jesper og lige spørger, om han ikke lige kan rykke. Men det er fordi, vi kan ikke finde ud af at se musik på. Vi har sat de der UX-stik tilbage ind i phone, men den, hvordan spiller den? Nej, det, der er om bagpå. Okay, så kører vi. Så kører vi. Tjek Lux ud, det er hans rum, det her. Ja, god credit.